Her i bogen, så når vi skal indstille vores belastningssensor, så stiller vi stemplet i bagerste position. Og der løsner vi bare svinghjulsbremsen, og så kører stemplet helt tilbage der. Og så kan vi begynde at gå ind i menuen, se værdien, og så stille det derop. Nu vil vi lige vise, hvordan man gør det. Vise, hvordan vi kommer ind i menuen, så vi kan se værdien på belastningsføleren. Vi trykker på VT, og så går vi her ned i bunden og vælger diagnose input, og så klikker vi herop, går vi ned, finder vores B17 belastningsføler, og så kigger vi værdien hernede og stiller efter det. Nu ligger den faktisk lige lidt uden for værdi igen, så går vi bare lige op og stiller den. Den ligger for højt, så vi kører den lige lidt ud. Og så kontrollerer man det bare, til det står rigtigt. Når vi så skal justere vores belastningsføler her på mini Big Ball Presse, så justerer vi på vejcellen herinde. Og det gør vi først og fremmest ved at løsne vores kontrolmetrik herinde, så vi kan stille på bolden herude. Det er en 46, og så sætter på. Så ser vi ned i skærmen, hvad værdien er, før vi stiller. I vores tilfælde, der stod den på 5,5 volt, og den skal stå mellem 5,21 og 5,25 volt dernede. Den stod for højt, så vi løsner den her, indtil det er, at værdien den er rigtig dernede. Og nu vil jeg lige vise, hvordan man kommer ind i værdien nede i skærmen.